Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille Katemil. Per kører ud med pakker og breve i store stakker. Postmand Per er en meget særlig mand. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille Katemil. Han hjælper sine venner og alle dem han kender. Postmand Per er en meget hjælpsom mand. Han kører i sin bil med sin kat Emil. Han mødes med et smil, hvorhen han kommer. Måske er der brev til dig, han banker på og ringer på. Ja, brevet er på vej. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kat Emil. Per er post på landet, men han kan så meget andet. Postmand Per er en meget flittig mand. Postmand Per er en meget elsket mand. Postmand Per er en meget